Hej, velkommen til vores næste video om Herobrine. Jeg har lavet en fælde herhen, så Herobrine vil snart skal gå ind. Ja. Okay. Oh shit! Oh my god, Herobrine. Nej, han prøver at dræbe mig. Lidt. Fangede ham. Okay. Jeg tager lige min hud. Den tager igen. Nej! Nu kan Herobrine være alle veje. Det var måske igen.